Johanne Foss er på Faaborg Museum med sine grafiske værker. De skal hænge her med titlen Stedet, iagttagelser og forvandlinger. Ja, de to her, der hører sammen. Og netop nu er udstillingen ved at tage form. Og den er også smuk op til den der til venstre der. Det ser godt ud, det der. Værkerne er med landskaber fra Sverige og Italien. Her har hun rejst rundt og suget stemningen og motiverne til sig. Det er jo et vinterbillede fra en lille by nord for Rom, hvor jeg tilbagevendende har arbejdet med den her udstilling. Ideen fik Johanne Foss oprindeligt under et besøg på Faaborg Museum. Så lige da jeg kom ind på Faaborg Museum og skulle gå ned gennem samlingen, så stillede jeg mig straks op foran det her billede. Maleriet af Poul S. Christiansen vakte straks begejstring. Johanne Foss ville følge Fynbomalernes fodspor til Italien og Sverige. Som dem ville hun arbejde under åben himmel under årstidernes skiften. Jeg synes, det var sjovt at opsøge nogle af de steder, hvor kunstnerne i den faste samling har arbejdet. Og der er mange kunstnere, der tilbagevendende har arbejdet i områderne, landskaberne omkring Rom. Det var først og fremmest Poul S. Christiansens landskab og hans leg med farver og skygger, som inspirerede. Jeg synes, hans kolorit, den der tørre, stoflige måde at arbejde med farven på, er meget inspirerende. Det er så eksakt, så man kan gå ind i billedet og botanisere efter det. Rejserne havde givet Johanne Foss en stor lyst til at fortælle med sine farveraderinger. Og det, der måske ser ud til at være legende let, det er i virkeligheden en lang proces. Vi er i København en diset vinterdag. Det er her, Johanne Foss arbejder med sine grafiske værker. Men det hele starter på rejserne. Ja, lige sådan et par vinterakvareller fra lager og nede ved selve gravene. Først forstudier med akvareller. Dels for at fastholde farven og huske den, men også for at lære stederne at kende. Det er en slags forberedelse til mit arbejde med raderinger. Johanne Foss har arbejdet her på Statens Værksteder for Kunst og Håndværk i et halvt år med de gamle grafiske teknikker helt tilbage fra 1700-tallet. Hun er nu i gang med at brænde en kobberplade dækket med harpikstøv. Det kaldes en akvatinteplade. Derefter skal pladen ned i en svag syre. Så står jeg og iagttager, hvordan syren begynder at gå ned i raderingen. Nå, men jeg kan se, at den ser fin ud. Den skal ætses noget mere, så jeg lægger den ned igen. Og den trinvise ætsning giver det endelige udtryk og dybden i raderingen. Nu lægger Johanne Foss akvatintepladen over det våde tryk af den første radering, som Johanne lavede derude i marken. Og så går jeg ind i trykpressen og kører den igennem. Kører filten hele vejen igennem, så valsen ikke standser og sætter mærker på den. Og så skal vi så se, om der er kommet en fin overførsel. Det ser rigtig fint ud. Jeg kan se hver eneste lille punkt fra raderingen, og den første akvatinteplade er overført. Ud fra de to første tryk laver Johanne Foss nu et tredje tryk med en ny akvatinteplade. Og så skal alle tre plader sværtes ind med kobbertryksfarver. Buske og træer kommer frem. Den blå farve, den ligger nu nede i rillen, nede i den raderede linje. Og når den så kommer i trykpressen, så bliver det simpelthen et tryk af den raderede linje. Johanne Foss har nok gået i Fynbomalernes fodspor, men hun har ønsket at finde sin egen vej. Først tænkte jeg, at jeg ville sidde de steder, hvor fynboerne har siddet for
snart 100 år siden. Men så synes jeg, at det var ikke mit ærne at arbejde med billederne på den måde. Så jeg bestemte mig til, at jeg ville prøve at finde et sted, som var mit eget. Så trykker vi det så plade for plade. Johanne Foss fandt en lille etruskerby nord for Rom. Der var alt det, jeg søgte. Det italienske landskab og arkitekturen og folk, der tilsyneladende levede og havde levet i mange generationer i den by. Så det er blevet til, at jeg tilbagevendende har arbejdet der en efterårsmåned og en vintermåned og en forårsmåned. Hvor jeg sidder så højt, så jeg kan kigge ned over hele landskabet og se byen ligge nede. Johanne Foss har taget 3 akvatinteplader med til vinterskygger. I sig selv en fortælling om et sjældent håndværk. Den radering, jeg kalder vinterskygger blære, står jeg og lægger i en montre her. Udstillingen viser hele spektret med årstidernes skiften i Sverige, og i landsbyen Blair i Italien en tuffstensby. Her opdagede Johanne Foss en gravplads. Og så viste det sig, at den sti den gik ned gennem en gravgade, et etruskergravgade, hvor alle gravene de stadigvæk lå hugget ind i tuffstenen. Det er den, vi har på indvæggen inde i det store rum. Alle billeder viser årstidens særlige farver og de detaljer, hun fandt hos Poul S. Christiansen. Jeg prøver at skildre naturen eksakt, samtidig med, at det også er abstrakt. Og man kan se et får, der med 2 små nyfødte lam. Og så kan man se, at jeg står på en rydning, hvor træerne er hugget. Jeg står bare stubbende tilbage. Med en radernål og en stak kobbertryksplader i kufferten er der skabt et univers, inspireret af Fynbomalerne, men med helt nye motiver og farvekompositioner.